Ja, vi står nu her på asfalten i Vanløs. Den ligger på Klitmøllervej, midt imellem de to skoler, Hyldebjerg og Vanløse, som nu hedder Damhusengen Skole. Vi vil gerne have, at den får et løft, sådan så at det kunne være et mødested for den uorganiserede idræt. Der mangler faciliteter alle steder i byen, men især her i Vanløs. Og det ville jo være oplagt, hvis man opgraderede den her til, at det kunne blive en udendørs sportsplads. Idrætsprojektet er meget optaget af at være med til at engagere det her område her i Vanløse, som bliver kaldt asfalten. Fordi det er virkelig et sted, der er mulighed for en masse liv og en masse foreningsliv. Og der har vi jo prøvet at række ud til nogle af de samarbejdspartnere, vi kender i København, og se om det var noget for dem. Og har været med til at bringe det spil her de sidste par år. Netop også fordi det ikke fordi eller ja, der er ikke så meget foreningsliv i området andet end det, sådan det traditionelle, så vi har prøvet at bringe nogle andre foreninger ind, lige fra ja, løbehjul til dans til rullehockey til alle mulige ting. På baggrund af de aktiviteter vi har lavet her på asfalten gennem mange år, der har vi synes det ville være fint at kunne få etableret en lethal hernede. En lethal, som kunne beskytte brugerne, når de benytter pladsen ned, og så kan den også bruges hele året. Asfalten bliver brugt af mange forskellige brugere, der har forskellige facilitetsbehov. Og samtidig afholdes der også arrangementer på pladsen. Derfor er det behov for en multifunktionsplads, der er fleksibel i forhold til de anvendelser, at man skal ønske at bruge pladsen til.